Abdul, han er gavmild. Han vil bolle dig. Men du får ikke nogen gaver til din Pakkelej. pakkelej. Du ved, han hedder Lærke. Han vil komme op og lette dig i din mærkelige Lærke. hjerte. Hjerte. Lad mig give dig noget smerte. Ja. Du ved, jeg har skæld under mit hår. Du ved, jeg er benhård ligesom min Pikhår. hårpæk. Ja. Jeg er benhår, ligesom en pik af hår. Jeg var 5 år. De kalder mig LOC, du ved, jeg rapper ligesom. LOC. Jeg rapper ligesom LOC. LOC. Ja. Bedre end Kato. Du ved, jeg ikke har nogen udløbsdato. Jeg er bedre end Kato. Jeg er en udløbskvat. Du ved, jeg er ikke skaldet, fordi jeg er ikke lige så... Gal. For jeg rører heller meget chal. Jeg er gal, fordi jeg skal. Jeg er gal, fordi jeg skal. Fordi at det er bare sådan noget, jeg kan. Yes, kom så. Du ved, Ja, tak. Okay. Jeg skal lige logge ind. Oj, lige ind i muren. Smæk en mur. Smæk en dør. Jeg har sådan hørt den der Top Gun sang, den der du er min dør, du er min dør. Han lavede en sang om, at der er en pige, han kan lide, og så siger han, hun er hans dør. Det er ret romantisk. hvad vil du gøre? Hvad kan du gøre? Jeg boller din dør. Du boller Top Guns dør, hvad kan det gøre? Du boller Top Guns bitch. Yeah. What the fuck, jeg vidste ikke, jeg havde lavet en sang, der hedder det der. Du er min dør. Du burde give den lidt, bro. Han føler den ret hårdt. Det der er sådan det værste ved den. Så han føler den, han er sådan, ja, du er min dør. Fuck, hvor sjovt, da. Sådan, det betyder meget for ham, at hun er hans dør. Det skal lave en fucking distrack på med flere boller hans dør. Boller hans dør. Hvad vil han gøre? Hun er ikke 44 år. Jeg er ikke 44 år. Boller hans dør. Hvad vil du gøre? Hvad kan du gøre? Hvad kan du gøre? Jeg boller din dør. Lige i det der nøglehul. Boller af stål. Freestyle sådan der til fucking Antons beat. Nå ja. Ja, bro, vi skal fucking... Ja, det er fucking sjovt. Vi burde gøre det igen på et tidspunkt snart, dude. Har du en fucking mundharmonika? What the fuck? Jeg ved ikke, hvilken key jeg tror, du ser. Er det C, eller er det LOC, bro? Eller er det LOC? Kan du se, hvad jeg mener der? Hvad fanden? Nå, ja. Tak. Okay, sindssygt.
LOC, jeg boller din dør. Du ved, hvordan vi gør. Ved hvordan vi gør. Vi kommer fra Kina, nej. Det kommer fra Kina. Du ved, made in China. Hvilken by her i Danmark er sådan Alabama? Hvad kan man egentlig gøre? Hvad for en bil? By her By? i Danmark. Der rimer på gør? Og så gøre. Gør. Jeg kommer fra smør. Jeg ved ikke, om der er en by, der hedder smør, men det er der sikkert. Svendborg. Svendborg. Esbjerg, nej. Kan jeg ikke finde det? Esbjerg, stærk som en stær, men ikke særlig stærk, for der er ikke K i stær. Bro, what the fuck? Hørte du lige den der bar, den der? Holy shit. Kom med den igen. Bro, det var en crazy bar, det der. Den var lidt inspireret af den der sang, den der slappe styr verden, eller fuck den der. Men stadig, bro. Kender du Atypisk, bro? Atypisk? Ja. En dansk rapper. Nej, det gør jeg sgu ikke. Han rapper sådan her. Nice. Fuck politiet. Han er sådan den danske 6ix9ine. Kender du MFF? Bro, kender du Lil Chase? Ja, Lil Chase. Jeg har aldrig forstået, hvad man er, men han kommer bare op nogle gange. På, især hvis det er et eller andet med Yahya Hassan og sådan noget. Et eller andet sådan... Et eller andet fucking influencer, sådan... Jeg tror, han er virkelig sådan brainrotted som mennesker. Ja, han er sådan en meget cooked dude, er han ikke det? Jo, meget. Jeg så bare en eller anden video, hvor han sådan stod og rappede foran en eller anden grav, eller en eller anden, jeg ved ikke, om det var hans mor, eller hvad fuck det var. Og så var der sådan noget Harbo Cola på den der grav der. Eller jeg ved det ikke, om hun drak meget Harbo Cola, men jeg var bare sådan, hvad fanden foregår der? Rapper han et eller andet fucked up. Han står og freestyler et eller andet, mens han rører en smøg, sådan, og ja, bla bla bla, et eller andet, jeg ved det ikke, bro. Low-key guld, kom så. Er det low-key guld, det her? Let's get it. Den er tæt, det er meget tæt. Piss, det er ikke guld. Damn. Oh well, det er stadig fint. Fucking Lil Chase, bro. Vi rykker jern til vi lader. Vi rykker jer som toiletpapir i toiletter. Du ved, der er ikke mere toiletpapir, så må jeg bruge mine hænder. Eller hænder. Og mine tænder. Du ved, jeg kigger på. Hvor er dine tænder? God damn, bro. Fuck. Shit. Nej! Oh my god, dude, det var tæt på det der. Så det der. Holy fucking god. Fuck
SSL dog. Oh, thank God. Holy shit. Okay, nice. Damn, jeg mistede kun 4 sekunder på den der fejl. Sygt nok. Kan jeg godt LG. Kan jeg godt mærke. LG? Det der. Det der TV? TV der. Ah, shit. Du står bare kakset med mig, så kaldte han det fucking loser gay. Så gay. What the fuck? Nej, hvem kokser med dig? Din storebror dengang. Nå, han kaldte det for loser gay. Sygt Det var nok. loser gay på TV. Damn, han må virkelig have noget imod det der TV-mærke. Ah, fucking lort. Det var faktisk mig, fordi hun ikke havde tændt ind i pige den TV, så var jeg sådan, den her TV er jo sådan noget der. Så kaldte den, så er det den loser gay TV. Oh my god, fuck det er sjovt. Loser gay, bro. Det er koks. Dude. Okay, min lillefinger den har det lidt bedre. Det er stadig helt mærkeligt. Hey, what the fuck, Anton? What's up? What's up, bro? Lang tid bare. Han er lige kommet, bro. What's up, man? Bro, man. How was your birthday, bro? Og tillykke på fødselsdagen, bro. By the way. Tak. I går. Ja, det var i går. Yeah. Jeg skrev tillykke til dig på Discord, jeg ved ikke om du så det. Nej, jeg arbejdede hele dagen i går. Nå, shit. Hele dagen? Ja, Damn. jeg var hjemme ved sådan 11 tiden eller noget. Åh, shit. Okay. Sorry bro, det var jeg gamle speedrun. Jeg ved ikke om du kan se den. Sidste pauser på uni. Hvad? Er det pauserne? Nej. Hvad siger du? Nej, jeg har talt med en kollega her. Er du på arbejde lige nu? Ja. Du ved, Anton, han er locked in, han er... Jeg arbejder fucking hele tiden. Lort, det er kanin, mand. Fuck! Bro, oh my god. Så sikkert, jeg er i gang med at fange kaninen. Men, hvornår var det du bare hjemme? Klokken 6. Jeg er præcis klokken 6 ude i Aarhus, og så ved jeg ikke, hvornår præcis jeg er hjemme, fordi jeg skal også lige handle og sådan noget der. Så er jeg nok hjemme klokken 19 eller 18:50, jeg ved det ikke. Okay. Okay, let's go. Det er fucking vigtigt. Det er fucking vigtigt. Fucking vigtigt. Prøv at dyrke det her stream, Anton, lige hurtigt. Du skal dyrke det. Crazy. Jonas, han speedrunner Mario lige nu. Oh shit. Slå lige en skid.
for at være en asshole, ikke? Så skal jeg bare holde mig, ikke? Så bare brudt hele bustur, eller togtur. Så tænk dig at holde dig nu, så du bare kan prutte hele vejen til Aarhus. Ja. Jeg supporter dig i din plan. Det der rugbrød, det der får mig til at springe i luften. Rugbrød. Spring i luften. Og toasttorter bare, vi kommer ned. Nå, guys, jeg skal i bad. I bad. Shower. Yes, sir. Ups. Læg den her. Fucking hell, dude. Holy shit, dude. Jeg havde en virkelig dårlig vinkel der. Holy fuck. Shit. Holy shit. Det er et fucking lorte Bowser. Yes. Nå, jeg skal i bad med guys. Held og lykke, Jonas. Skål på din skide. Tak, bro. Skål på det. Ses, Mads. Ses, man. Hvad er det? Damn. Blev bare lige left alone. Fucked up. Wow. What? What the fuck?
Oh, no way! No fucking way! No fucking way! Let's fucking go, dude. Holy shit. Oh, 2-2! Please tell me that's a 21-59, bro. Please tell me, bro. That would be fucking awesome. Holy shit. Holy shit. Best, bro! Ja, It looks like gold, bro! Let's fucking go! 24 sekunder, eller? Bro, 22, eller? Holy shit. Let's fucking go, bro. Bro, min Bowser Pose var crazy. Holy shit. Oh my god. Let's fucking go, dog.